All right. Så blev klokken 8, og det er tid til en... altså, jeg kunne næsten få lyst til at kalde det sådan en slags speed dating, Peter Mervid. For det der er, det er, at vi har aftalt, eller at vi sådan kigger ind en gang imellem, og det skal ikke være en hel aften, fordi det er der ingen, der har tid til. Og det, du ved, det må ikke være forever. For så derfor har vi besluttet, at vi kigger forbi til lidt kortere act tips and tricks, og svarer på nogle spørgsmål. Der er så mange, så vi har besluttet, at vi svarer lige lidt på alle sammen. Og så tænker vi, at vi har nok brug for at komme tilbage. Men nu når vi er her, Peter Mervid, jeg kender dig jo. Men det er jo måske ikke nødvendigvis sådan helt sikkert, at alle, der lige sidder derude, ved, hvem du er. Så kunne du ikke lige sige et par ord kort om, hvem er det nu, du er? Jo, det kan jeg godt. Jeg hedder Peter Mervid, og jeg har jo fornøjelsen blandt andet at arbejde sammen med dig, vores ACT Coach-uddannelse. Derudover så har jeg arbejdet med ledelse og kommunikation i de sidste 25 år, og deriblandt har jeg også en mastercoach og en mental træneruddannelse. Så det er derfor blandt andet, at jeg sidder her og kloger mig sammen med dig. Ja, altså, vi kan jo godt lide at kloge os sammen. Det skal vi jo ikke. Det skal vi jo ikke stikke under stolen med. Prøv at se, om vi kan efter i dag. Ja, ja, altså, men nogle gange kan man også bare sige, at samlet set blev vi måske kloge, hvis det nu var, ikke? Jo. Godt, Peter, det har væltet ind med spørgsmål. Så lad os bare starte for en ende af. Et spørgsmål, vi har fået, er, hvor starter man? Hvis man nu skulle lave en rigtig god samtale, hvor skal man så starte? Hvad siger du til det? Jo, men jeg tror, det er jo ligesom alle mulige andre samtaler i virkeligheden. Så hvis man skal åbne folk op, så skal de jo have en tillid til, at man både kan og vil dem noget godt. Så at få landet en samtale fra starten af, det handler om at få skabt en god rapport selvfølgelig. Men vi arbejder jo også med det her med at få en eller anden struktur ind i samtalen, fordi vi er jo samtaleledere. Så noget af det første, det kan også se på et af spørgsmålene. Der kan det jo sagtens være, at en fokusperson siger, når man spørger, det kunne være et godt åbent spørgsmål, hvad vil du gerne have ud af samtalen i dag? Så siger de jo et eller andet med den viden og det fokus, de har lige i det øjeblik. Og du og jeg ved jo også godt, og sikkert mange af jer derude, ved jo udmærket godt, at det vil jo ændre sig i løbet af samtalen. Men det er et godt udgangspunkt at have en platform. Og så kan vi altid vende tilbage til, hvordan vi lander det. Jeg er helt vildt med, at du siger det her med, at vi er samtaleledere, og det tænker jeg nemlig er vigtigt for os at holde fast i, som desuagtet, hvilken profession vi har, at man tænker, at det er vores opgave at lede samtalen. Den gode Lene spørger om, hvad gør jeg nu, når jeg har sagt, hvad vil du gerne have ud af det her, hvad vil du gerne have ud af samtalen, og så skriver hun her, hun kan ligesom godt have svært ved at holde fast, fordi der kommer en hel masse ord, og hun ved godt, det er hende, der skal gentage at holde fast, men er der et bedre spørgsmål? Og jeg kunne bare godt tænke mig at forstærke det, den gode Peter lige sagde det her med, at det er et super godt sted at starte med, hvad vil du gerne have ud af samtalen i dag? Fordi det er super, super vigtigt, at vi altid får sat en retning. Når vi så noterer, at vi sådan skrider lidt, at der kommer en masse ord, og vi taber fokus lidt. Jeg tænker ikke nødvendigvis, der er et bedre spørgsmål, men jeg tænker, at det her, vi skal huske, det er et, at vi er samtaleleder, og to, at komme tilbage til vores fokus. At vi tør afbryde og vende tilbage til fokus. Jeg er enig med dig i, og vi kommer til at berøre alting i virkeligheden, måske med bare et spørgsmål. Men jeg tror, noget af det, der også er væsentligt her, det er, at vi skal jo netop også ture gå med. Vi skal også ture gribe det, der kommer. Altså hvis vi bliver alt for rigide i vores tilgang til, at nu har vi vores fokus, og det her har vi aftalt, jamen så tror jeg desværre, at vi kommer til at overse nogle meget væsentlige ting, men det kan vi måske lige komme lidt tilbage til. Det er, jeg vil bare lige sige helt vildt med det, du siger. Det er jo noget af det, som du og jeg står og snakker om på vores den her længere coachuddannelse, som vi holder. Det er jo det her med, at vi er lidt fleksible, at vi både har strukturen, men vi også tør ligesom gå med det, der er. Fedt. Nu skal du høre, Peter, der er kommet et spørgsmål fra, lad os tage det fra Sarah. Sarah spørger, eller siger, at hun oplever, at hun nogle gange bliver lidt for teknisk. Det tænker jeg, at du har en god kommentar til. Ja, og det er det, jeg mener med, at vi er i virkeligheden inde og berører noget af det allerede. Fordi det for mig handler det i hvert fald meget om, at det er godt at have en struktur som samtaleleder. At vi har et ansvar for en proces. Ikke for en bestemt løsning. Vi er løsningsorienterede, og vi vil gerne have, at der går en fokusperson derfra, som om ikke andet føler sig i hvert fald ikke dårligere tilpas, end da de kom. Så det har vi i hvert fald en stor andel i, at de gør.
Og derfor så synes jeg, at vi skal både kunne have vores struktur bagvedliggende. Det kræver noget øvelse, men når den ligger på rygmarven, så vil vi også føle os meget mere fri. Vi vil have en hel masse automatiseringer i vores måde at samtale på. Og så er jeg jo meget vild med det der med, at vi har den her running memory knap, der bare fungerer. Så vi kan simpelthen huske det, der bliver sagt. Vi kan vende tilbage til noget af det, der er blevet sagt. Og vi kan op i vores hoved have de her små regnestykker, hvor vi kan sige, nå, nu siger hun det, eller nu siger han det, og nu kan vi gå tilbage, for før sagde de sådan. Jeg tror meget på det her med, at det bliver ikke teknisk, hvis vi tør gå med det, der er, og gribe det, der kommer. Det handler meget om at spørge og lytte helt basalt jo. Så kan jeg også nogle gange så det noget, der dukker op nu her, når jeg sådan sidder og tænker på det. Nogle gange, så tror jeg også, at vi bliver meget optaget af at forklare. Prøv nu at forestille dig, du og jeg, Peter, vi skulle... altså det her, det er ikke så gennemtænkt, så det kommer sådan lidt uden filter. Men prøv lige at forestille dig, du og jeg skulle bore et hul i en væg. Og så kan man nogle gange nok godt blive meget optaget af at forklare, nu tager jeg en Bosch 947 frem, og nu trykker jeg på en knap, og nu gør jeg det her. Nogle gange så kan man måske, skal man måske fokusere mindre på at forklare metoden, og sådan set løse et problem. Så bare bore hullet. Ja, man kan også tage det op på standlægen, der er man nok helst fri for at høre, hvis man skulle være så uheldig, så vil man nok bare også bare have det overstået. De behøver ikke at stå og forklare alt muligt, men just præcis, do it, præcis. Så vi kommer i gang. Og, ja. Så hvis man hører, at man bliver teknisk, har du sådan et godt tip, så der, okay, man sidder sådan, man er i gang, man har fået rodet sig ud i, wow, det bliver super teknisk. Hvad gør man så? Jamen, jeg tror, jeg ser, at det tekniske godt kan opstå, hvis vi for eksempel ønsker at lave en øvelse, eller vi ønsker at springe lidt ud af noget, så tænker vi, det bunder jo også nogle gange i noget samtale-teknisk usikkerhed måske, at vi så begynder at blive sådan lidt, undskyld udtrykket, forklar mig røv. Altså, det vi skal have ud af den her øvelse, det er jo, det er jo ligesom at skulle fortælle en vittighed, hvor man allerede inden man har fortalt det, det handler om, at nu skulle altså, den er måske ikke så sjov, og at det der, altså, Det kræver noget øvelse med det der med at turde kaste sig ud i tingene. Det tror jeg har stor værdi for begge parter. Og igen, vi taler meget om det på vores uddannelse også, at vi skal også ture fejle. Vi er også mennesker, og nogle gange, så er det jo netop det, der kan bryde isen, at man forsøgte noget, men det virkede ikke. Og hvad så? Så prøver vi bare noget andet. Så jeg tror meget det der med, at vi bliver for tekniske, det er fordi, vi måske har en eller anden form for usikkerhed, og så må vi heller lige forklare det først, fordi så går det nok slet ikke galt. Så måske så kunne man, måske så kunne vi give folk sådan en lille tommelfingerregel, der hedder forklar mindre og gøre mere. Ja, og så tro på den vej, du træder. Ja. At det er, og hvis du er så meget til stede i samtalen, som vi jo træner, og selv i hele tiden, du og jeg også, vi bliver jo også ved med at træne selv i det, så vil du også være i stand til at mærke, når du ikke er på den rette vej. Ja. Pissegodt svar. Nu skal du høre, Flemming her har spurgt, at han kan opleve, at dem han coacher siger, jeg ved ikke, eller jeg kan ikke, eller jeg ved ikke. Det er de to ting, tænker jeg, og at der sådan hele tiden bliver låst af, at jeg kan ikke. Fordi det ved jeg, at du har et godt svar på. Ja, det, jamen, du lader ligesom op til, du tager selv straffesparket, ikke? Ja. Men jeg vil egentlig sige, at det hænger også fint med det, vi lige nævnte her. Fordi når Flemming spørger på den måde her, så er det klart, så... Jeg forstår det fuldt ud, at panikken opstår jo, når folk siger, når man har stillet verdens bedste spørgsmål, Rikke. Jeg har jo stillet verdens bedste spørgsmål lige nu. Ja. Og nu tænker jeg, nu åbner det hele sig. Ja. Det gjorde det ikke, for jeg fik bare at vide, det ved jeg ikke, der er ikke noget svar på. Sørens. Nå, kom med dit svar. Lad mig høre, hvad du har. Jamen, jeg holder så meget af dig, altså... Til dem af jer, der ikke har mødt Peter og jeg sammen, så vil jeg bare sige, at nogle gange så er der nogen, der tror... Jeg tror faktisk, der er faktisk nogen, der har sagt, Peter, at vi lyder, som om vi er gift. Det er vi ikke. Det skal vi bare lige have ud, fordi måske sidder folk og tænker, at de skulle da nok gift, de der to. Det er vi altså ikke. Ikke så meget. Nå, så vil jeg anyway. Også have sådan nogle flere i baggrunden nu, kan man sige. Jamen, præcis. Kan du ikke lige læne dig til siden, så vi kan se din julelys? Ah, det er så fint. Ja. Og et maleri, som du selv har lavet. Yeah. Anyways. Nå, det der skete, det var, at den gode Flemming, han sidder der med verdens mest geniale spørgsmål. Og så svarer fokuspersonen, klienten, patienten, jeg ved det ikke. Men nice, nu kom det der straffespark, jeg så gerne ville tage. For en ting, jeg har opdaget, når folk siger, jeg ved ikke, det er, at jeg nogle gange faktisk siger til dem, prøv at høre, der er to slags, jeg ved ikke. Der er måske også flere. Men den ene slags, jeg ved ikke, det er sådan den her med, spørg mig om politik eller Danmarks bruttonationalprodukt, og så kan jeg med hånden på hjertet sige,
Det ved jeg ikke. Spørg mig, hvordan har du det i virkeligheden? Hvad mærker du lige nu? Så kan jeg også godt finde på at sige, det ved jeg ikke, fordi hvad er det, der sker? Hvad sker der med dig? Hvis nu jeg siger til dig, hvis ikke du sådan er helt trænet som samtaleleder, og jeg siger til dig, jeg ved det ikke, hvad begynder du så at gøre? Så kunne jeg begynde at gætte lidt, jo. Jeg kunne begynde at sige noget om det, fordi lige udenbart, så kan jeg jo godt forstå, at det her, det er jo svært. Det er jo først samtale for dig, det her, det er måske også et vanskeligt spørgsmål, jeg stillede der. Og det må også være svært for dig med den baggrund, du har. Altså, det kan præcis. Så den her med, at når, jeg ved det ikke, ofte fylder en funktion, at man så får samtalelederen til at svare på det, eller komme med forslag osv. osv. Så jeg kan faktisk godt finde på, når jeg sidder med en, der siger, jeg ved det ikke, at sige, der er de her to slags, hvilken jeg ved det ikke, er det lige nu. Ja, så, den er rigtig god. Den er faktisk rigtig god. Og så det her med, altså, det kender du også godt, Peter, når fokuspersonen, klienten, patienten siger, det kan simpelthen ikke lade sig gøre, fordi, og så kommer der alle mulige grunde til, hvorfor det ikke kan lade sig gøre. Ja. Hvad tænker du om den? Jamen altså ja, det har jeg jo stor respekt for, fordi de taler jo det svarer til, at vi er gået og kigget på det samme billede, eller hvad ved jeg, det samme billede år ud og år ind, og så kommer der nogen på besøg og siger, gud, det er utroligt, at den der elefant, altså som den der malede der, var, altså hvad for en elefant, det har man bare ikke set. Så ligesom vi kan stige os blinde, så kan vi også tænke os blinde. Og det er jo det, man ofte er i som fokusperson. Vi har låst os fast på noget. Vi kan jo ikke se nogen vej ud af det. Og det er jo der, at vi skal forsøge med alle mulige midler, vi nu har, til at få folk til at kigge ud over det her billede, de har gået og kigget på i de her mange år. Så det var faktisk en super fin metafor. Det her med, at man kan stirre sig blind på noget, at man kan tænke sig blind på noget. Fordi det, der sker, det er, at jeg tænker, jeg er så enig med dig det her med, det er som om, at personen ser en elefant, som vi ikke selv kan se. Og det her med at træde tilbage, tænker jeg også at notere, hov, nu spiller min hjerne igen den her greatest hits up, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Og at vi skal huske på, at vi i et hvert givet øjeblik kan vælge at gå med det, hovedet siger til os, og også bare notere, at nu siger hovedet, det kan lade sig gøre, og så gør det alligevel. Ja. I ACT, taler vi om det her med diffusion og træde tilbage og holde sådan tankerne lidt let. Men faktisk gør sin fokusperson opmærksom på, wow, nu er vi der igen, hvor hovedet siger, det kan ikke lade sig gøre. Hey, hvad er det nu, du plejer at gøre, når hovedet siger det her? Jamen, jeg plejer at blive hjemme, eller lade være med at gøre det, jeg satte mig for. Så kunne vi have tanken og gøre det alligevel. Ja. Alright. Det er rigtig, rigtig fint, og det er jo noget af det, der vi ved virker. Det er noget af det, der har en effekt, men vi må også sige, at i alt det her, så handler det jo også rigtig meget om, at den her berømte menneskelige dyd, der hedder tålmodighed, den skal vi altså virkelig også bringe i spil. Fordi det kan nogle gange tage noget tid, at de kan bære det her med sig, eller gøre det alligevel, selvom hovedet siger. Ja. Ja, meget enig. Tålmodighed, det er faktisk noget af det, som... Som jeg tænker, at jeg ved, du taler meget om det, og jeg taler meget om det, og når vi laver noget sammen, taler meget om det. Også det her med nogle gange sådan lige at sidde på hænderne, uden at skulle fikse en hel masse, og give det lidt tid og ture at være stille. Ja. Den gode Alex, ham kender vi. Peter, det er vores ja. Alex, når jeg siger vores, så er det fordi, at den gode Alex har været på kursus hos os. Kan jeg også se, det har både Sara og Flemming også jo. Alexen spørger, er der et trick til at forbedre sig mentalt til samtalen og den situation, det er, for at bedre kunne hvile i det? Altså, jeg møder gerne min usikkerhed med accept, men oplever nogle gange, at jeg bliver overrumplet af det fokus, personen lukker op for, og så forsvinder det, jeg ligesom kan, giver det mening. Så det her med, at man sidder og kan blive lidt usikker, og så siger nogen noget, og så bliver man sådan lidt hylet ud af det. Hvad tænker du om den, Peter Mærved? ja, selvfølgelig, og det kender vi jo altså. Vi møder det, altså, uanset hvor rutineret vi er, og hvor kloge vi er blevet, så møder vi jo det her selv. At vi bliver overrasket over noget, at det tager en drejning, at det går i en retning. Det kan være sådan rent sprogligt, det kan være emotionelt, det kan være det udtryk, vi møder. Og jeg tror igen det her med, at hvis vi har en underliggende struktur, altså hvis vi har en plan, som Egon Olsen ville have sagt, jamen så
så kan det ikke gå helt galt. Og jeg tror meget, nu var du inde på det her med pauser, altså det der med lige at finde tilbage. Der var ikke nogen, der falder døde om, fordi vi siger, okay, en lyttelyd, ikke? Og så kigger vi ned, vi har en lille note, vi har måske skrevet noget ned, eller så siger vi, ved du hvad, det noterer jeg lige, for det tror jeg er noget, vi har glæde af at vende tilbage til, i forhold til at nå frem til noget, der kan hjælpe dig. Og så gør man det, og ved du hvad, så finder vi tilbage på sporet igen. Det gør vi. Men når vi forser tingene, jamen så bliver det svært. Altså det er ligesom alt muligt andet, interviewteknik, når vi er i pressesituationer, eksamenssituationer. Hvis ikke vi lige tager den her lille mentale time-out, jamen så er der altså ikke meget arbejdsudkommelse at gøre med. Så jeg forstår godt, at Alex han spørger efter et trick. Og et trick, det er netop at være i stand til at tage pausen, ligesom man gør i håndbold, apropos det, som venter lige om lidt, dem, som kan lide håndbold, en spændende kamp. Så tager jeg time-outen, og så siger okay, det noterer jeg lige, jeg parkerer den, og så kommer vi tilbage til den. For det giver også en ro hos fokuspersonen, klienten, altså vi viser, at vi har styr på det. Så det, der bliver sagt, jamen, det er også noget, vi husker. Og jeg tænker også, at noget af det, som hvis jeg sådan lige skal kigge på min egen erfaring, det her med sådan at blive hylet ud af den, fordi det kender du jo, Peter, jeg bliver jo enormt emotionel, altså, og altså bliver sådan meget grebet, og det ved jeg, at du også gør. Men jeg kan godt mærke det her, men jeg kan sådan godt nogle gange blive meget overrumplet af mine følelser, hvor jeg nogle gange måske, når jeg kigger på, hvordan du arbejder, kan se, at du er enormt god til sådan at holde dig på sporet, og du kan simpelthen din model, og det er simpelthen så imponerende. Ja. Og noget af det, som jeg sådan noterer, det er, og som jeg også plejer at sige på mine kurser, det her, if you don't know where to go, go to the middle. Og når jeg siger the middle, så bliver jeg talt ud fra den her act, hexaflex, hvor vi i midten har det her med nærvær. Og det hænger så fint sammen med det her, du siger. Men det her med lige at stoppe op et øjeblik og mærke efter. Og jeg tror, at som Alex også skriver, han vil gerne møde sin usikkerhed og sin sårbarhed og alt det her. Men jeg tror, det øjeblik, hvor vi prøver at fikse den her sårbarhed, der sker. Altså det øjeblik, hvor vi mærker noget, og hvor vi tænker, nej, nu skal det væk. Der tror jeg, at vi mister fokus. Så det her med at lige trække vejret, som du siger, lige stoppe os op, men også rent faktisk tillade, at vi mærker det, vi gør lige nu, og så komme tilbage tilbage på sporet. Fordi jeg har simpelthen, for eksempel hvis jeg skal holde en tale, det her ved du, Peter, men når jeg skal holde en tale, så græder jeg jo for konge og fædreland og ja, alt muligt. Ja, og når jeg så den får ikke for lidt, men når først jeg begynder at stå sådan, nu må jeg heller ikke græde, så er det først, man ryger sporet. Så det her med at praktisere accept, i stedet for kun at sådan tale om eller forstå accept, men at faktisk sidde med det. Og jeg synes også, i forlængelse af det, du siger, at det her, altså vi reagerer jo forskelligt, det ved jeg godt, og det bunder jo mange, vi forskellige mennesker og alt muligt andet. Men det er jo ikke, fordi jeg ikke bliver berørt af det, det ved du jo også. Og jeg tror, at nogle gange er det rigtig godt at bruge sproget. Altså, og jeg har nogle gange brugt det at sige, det du siger der, det kan jeg mærke, det rører mig. Ja. Et, jeg får afløb for det, jeg får det sagt, men jeg behøver ikke at vise følelsen nogle gange, kan jeg nøjes med at fortælle om følelsen. Og derved så viser jeg jo empatien, altså, og en ægte empati og sympati, men den stikker ikke af med mig. Og det synes jeg jo, at det har jeg det bedst med i min måde at arbejde på, at jeg kan blive i det. Men jeg tror det der med, at vi nogle gange kan både vise det, som du gør, men også at vi kan nogle gange verbalisere det, og dermed også hjælpe hele situationen i samtalen. Den var rundt. Giver dig så meget ret. Så har vi et spørgsmål fra den gode Inger, som spørger, jeg synes det er spændende at interessere sig for, hvordan man arbejder med mennesker, som er resigneret og fuldstændig har mistet tilliden til forandring. Som godt ved det hele og nærmest selv kan fastlægge, hvad de nødvendige skridt er, men ikke har redskaberne til at sætte i gang og troen på, at det nytter. Altså mennesker, Peter, der sidder lidt fast, som ikke rigtig har redskaberne eller troen. Hvad tænker du om det? Ja, altså ja, det er jo sådan lidt, jeg læser den sådan lidt blandet, nu sad jeg lige og læste med, mens du læste højt her, fordi altså, det er spændende at interessere sig for, hvordan man arbejder med mennesker, som er resigneret og fuldstændig har mistet tilliden til forretning. Altså, det er jo også en stor udfordring, og man kan sige, sandsynligheden eller chancen for, at man kan flytte dem, er jo alt den lige til stede, når de er på nul, lad os bare sige det.
Så hvis man kan få dem på 0,5, så har vi jo flyttet dem. Så det kan jeg jo godt forstå, fordi vi drives jo af, at vi hjælper mennesker. Altså det er jo benzinen på motoren her for os, der arbejder med samtaler, og jer, der sidder og lytter med. Og så bliver jeg lidt forvirret over, at altså Inger, hun skriver det her med, at som godt ved det hele og nærmest selv kan fastlægge, hvad det nødvendige skridt er, men ikke har redskaberne til at sætte i gang og tro på, at det nytter. Så hvis I godt ved det hele, altså det er jo noget med, at altså det er jo der, hvor vi startede før med et af de første spørgsmål, tror jeg, hvor folk de kommer og har en idé om, hvad det er, de gerne vil tale om. Jeg vil godt tale om det her, men det nytter jo ikke noget, eller jeg har forsøgt, og jeg har også talt med A, B og C og Gud og hver mand, og det har ikke hjulpet, men nu har jeg fået at vide, at jeg skal gå herind til dig. Altså det møder du jo også tit. Altså der er jo ikke noget, men okay, nu er jeg her, hvad så? Altså hvis vi kan lide udfordringer, så er det jo der, den ligger. Men jeg vil også sige, at nogle gange, så oplever jeg jo også, når det ikke er decideret klienter, men det kan være en leder, jeg skal have samtale med, hvor vi måske ikke nødvendigvis er på nogle af de situationer, du sidder i. Hvor de jo så tror, at alt er godt og så videre. Der må man så også sige, nogle gange, så er det jo også en rigtig god aha-oplevelse, at få en af de modeller, vi arbejder meget med, jo har i svindel her, hvor der ikke pludselig bliver nogle ting, som de bliver bevidste om. For bevidsthed er jo altså langt hen ad vejen et første godt skridt til at arbejde med en forandring. At der ligesom er en bevidsthed omkring, det her kan jeg godt se, ikke hjælper mig. Det her er ikke godt for mig, eksempelvis. Så ja, så super spændende spørgsmål og stort spørgsmål. Super stort spørgsmål. Og noget af det, som jeg sidder, altså noget af det, som jeg tænker, som vi nogle gange tror, jeg kan komme til at glemme, det er at tjekke op på, hvorvidt folk har de rette færdigheder. Altså så det her med, at altså nu er jeg jo sådan, for tiden ved du, og det ved du jo, Peter, men det kan jeg fortælle alle derude, sådan, jeg arbejder meget sådan noget med empowerment og female empowerment og sådan noget. Så det er meget sådan noget, jeg sidder og ruder i. Og så er det tit sådan noget, men nu skal jeg også sådan stå ved mig selv, og nu skal jeg sætte grænser, og nu skal jeg bede om hjælp og så videre. Og det her, det er jo ikke noget, folk ikke godt ved. Men det her med, hvis folk ikke ved, så hvordan gør man det? Så nogle gange tænker jeg, at vi glemmer, at vi skal arbejde med sådan helt lavpraktisk, med færdighedstræning. Altså vi skal simpelthen hjælpe folk med, hvordan ser det ud, når man sætter grænser? Hvordan ser det ud, når man, jeg ved, du sidder meget med ledere, der skal eksempelvis skal har svære samtaler, eller medarbejdersamtaler, eller skal, hvad det nu kan være. Men at vi faktisk nogle gange skal bruge rigtig meget tid på, at rollespil eller færdighedstræne med mennesker, så de får de her færdigheder. Og så tænker jeg også på, apropos det her med troen på, det nytter, sådan lidt i forlængelse af det, Flemming han spurgte om, at sådan, altså, så hver gang hovedet siger, det går jo ikke, også sådan lige notere den tanke, og hvor anvendelig den er for os. Og så noget af det, og det er jo der, hvor jeg ved, der er du altså en badass, fordi du er, altså du er en af de mennesker, jeg kender, som kan formå at være enormt. Altså, du er simpelthen ikke bange for at give folk en ret skarp feedback. Du gør det enormt kærlighedsfuldt og enormt venligt, men du sørger ikke bange for at fortælle folk, hvad du ser. Så jeg kunne godt se dig sige, godt, jeg hører på den ene side, at du ved alt det her, og du forstår alt det her. Ja. Men jeg kan også se, at du gør det her. Hvordan hænger det sammen? Det er rigtigt. Jo, og det er altså sådan kærligt konfronterende, tror jeg. Jeg vil kalde min stil, men det er altså igen alt er jo det talte vi om lige inden vi gik på her, at det er jo så kontekstafhængigt, det er jo så individafhængigt, det er så alt muligt andet afhængigt, og det er jo der hvor vi har brug for, at vi har en bred palette og en stor dyb værktøjskasse, vi kan gribe ned i og turde bruge nogle ting, som vi tror virker i den situation, vi står i. Og det kunne være kærligt konfronterende feedback nogle gange, og andre gange, så lader man lige den hammer ligge, ikke? Præcis. Apropos palette, Peter, så er du jo om noget, du er ham, som jeg har aldrig, tror jeg, mødt nogen, som kan hive så meget op af den værktøjskasse. Og faktisk lige, vi mødtes jo nogle minutter før, bare lige for at sige hej og høre, hvordan vi har det og sådan noget. Ja, og der nævnte du også en model, hvor jeg sådan, ej, den er du nødt til at fortælle om. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad det var. Jamen, det er faktisk rigtigt, tak. Ja. Altså, det var egentlig, fordi jeg tænkte, ud fra de spørgsmål her, så var det fordi noget af det, når jeg arbejder med ledelse, en af de ting, som er godt at finde ud af som leder med den funktion, det er jo, at hvad er det for en tilgang, hvad er det for en præference, jeg har for at lede. Og sådan har jeg det også med samtale, der har vi også en præference for samtale, og det skaber sådan en god bevidsthed. Men det er Blake og Muttons ledelsesskil, der hedder det. Fred være med det. Og der har de sådan, at man kan have koordinatsystemet her, der har man på X-linjen. Jeg er jo ikke matematiker, men jeg mener, det hedder X-linjen. Der har vi jo så
derude, der har vi fokus på produktionen, altså sagen. Og så har man på Y-linjen her, der har vi altså et stort fokus på mennesket. Og så er der så fire firkanter herinde, og den der er helt nede i hjørnet, hvor vi faktisk er nede her ved XY, der siger man, jamen det er sådan et laissez-faire, altså der gør jeg ikke så meget. Og det er jo den type samtalepartner, som jeg også har mødt i min hvad skal man sige, karriere, som er meget reaktiv og bare siger, jamen det, ved du hvad, lange pauser, hvad synes du selv, hvis vi skal overdrive lidt. Der sker ikke så meget, og det er der, hvor jeg synes, de har tabt fokus på, at de er samtaleledere. Så kan vi så tage ham, der, eller hende, der ligger herude, har fokus på i ledelse og produktion, men her selvfølgelig på sagen. De har jo allerede hævet alle modellerne frem. De har faktisk, inden de har mødt personen, så siger de, at jeg tager en X45 med, og en 344 og en AK47, så skal det nok gå. Og så kører jeg bare hardcore på det. Og så har vi heroppe, hvor vi har enormt fokus på mennesket, hvor det måske nogle gange svømmer lidt over i empati, og det kan jeg jo ikke spørge om, for det er jo også synd, og nu er det også, og nu kan de nok ikke mere. Altså, hvor vi måske burde have været lidt mere brave og have udfordret lidt for alles skyld. Og den sidste herude, som så ligger, hvor du har lige meget fokus på mennesket og på teknikken og strukturen, der tror jeg, vi rykker noget. Virkelig. Så det kan godt være, man har ledelsesgitter, men man har også et samtalegitter, hvor man kan placere sig selv. Og det var noget af det, vi meget gerne vil arbejde mere i sådan et uddannelsesforløb. Fordi der får man en bevidsthed omkring, at der falder jeg nok i, hvis ikke jeg passer på. Og så har vi to det også. Men så længe vi er bevidste om det, så kan vi justere i det. Altså, jeg er vild med dig og dine modeller. Peter, om 4 minutter, så er der håndbold. Så et af de spørgsmål, som der er dukket op, det er, hvordan afslutter man en samtale? Og så hvordan afslutter man, altså apropos nu, vi havde sat os for, at det her skal vi kunne klare på en halv time. Og jeg tænker, jeg vil lige sådan sige, inden du svarer, så vil jeg sige, når folk ser det her, hvis de tænker, at de godt kunne tænke sig, at vi kommer tilbage og svarer på flere spørgsmål og gør andet, så husk endelig bagefter at like og skrive det i kommentarerne. Peter og jeg har sagt, at vi kunne da godt tænke os at kigge forbi her en gang imellem og lige snakke med jer og svare lidt på nogle spørgsmål. Det er jo det her, vi brænder for at lave. Ja, så husk det i kommentarerne, at vi bliver glade for positiv feedback, og sig til, hvis I har lyst til, at vi kommer tilbage, og hvis der er spørgsmål, I gerne vil have. Ja, hvis der er noget, I synes, I vil tænke at høre noget mere om, eller noget andet om. Altså det, så er det det her, vi synes er sjovt. Så, Peter, hvordan afslutter man en samtale? Den gode samtale? Ja, der, altså jeg synes jo, det er altid godt at få ringen sluttet. Så apropos, hvem det nu var, der spurgte, men det her med, og hvordan får man nu, man starter med at sige, at vi vil gerne snakke om det her, og så endelig faktisk med at tale om noget helt andet. Altså, uha, det var da også tavlet. Jeg synes, det er rigtig fint at i talesætte, at kære fokusperson, vi startede jo med, at du havde lyst til at have fokus på det her, og det var det, der var vigtigt for dig. Vi havnede her lige nu. Hvordan har du det med det? Hvad gør det ved dig, at vi er her? Hvad har det flyttet for dig? Sådan en lille evaluerende samtale. Og så er både du og jeg jo afsindige praktikere, så vi vil jo gerne have folk gerne gå ud og gøre noget anderledes. Men, og det er ikke noget men. Og det, der er vigtigt, det er bare at sige, at vi gerne lige fortælle dem, vi ved godt, vi startede her, men vi sluttede her. Og det er faktisk ikke farligt, det er faktisk helt okay. Det er faktisk, fordi vi har fundet ud af en masse ting sammen, takket af den samtale her. Og det er kun godt. Og så kan man så sige, så hvad skal vi så gøre? Hvad skal vi prøve derude i det store laboratorie? Og forhåbentlig har de så lyst til at ses igen. Det kan også være, at det er en helt afsluttende samtale, men det er så en anden historie. Men den der, efter at vi har haft en samtale, hvordan slutter vi den? Det gør jeg altid. Og ved du hvad, jeg kunne godt få lyst til at lege lidt med ordene her. For vi skal ikke bare have samtaler, vi skal have samtaler, der forandrer. Så jeg giver dig bare så meget ret, og der er du og jeg enormt praktiske. Vi skal afslutte med, så hvad er det, personen skal ud og gøre noget? Ja, fantastisk. Fordi aktioner forandrer alt det, du møder derude. Hvis du gør noget andet, så får du også nogle andre responser. Og det er det, folk har låst sig ind i. Både hvordan de tolker og ser den respons, de får og misfortolker. Men også, at de rent faktisk får nogle stereotype reaktioner, fordi de har en adfærd, som ikke gavner dem. Og det er den, man skal ind og arbejde med. Sådan. Peter, ved du hvad? Det er tid til håndbold. Kan du lige, skal vi lige vinke til folk derude, og så siger vi på tusind gensyn. Tusind tak, fordi I lyttede med. Jeg ved ikke, hvor mange, der lyttede med. Det gør, at der slet ikke har været nogen. Men 100 millioner mennesker. Sikkert. Det er godt. Vi tak ses. For nu. Hej.